Så Jasper. Homemade Tabasco. Det brænder allerede. Nu skal vi lige tage den rundt i det. Og han skal til at drøbe den af og alt muligt. Kan I ikke rykke tættere på hinanden? Det er ikke kommet på. Det er godt. Ja, det smager rigtig godt. Skal du? Det er rigtig godt. Det er stærkt. Jeg synes ikke, det er slet. Der er ikke noget ved at filme mig, Asger. Ej, Det må der ikke noget ved. Ja. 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 Synes du, det er stærkt? Så stærkt er det altså. Men skal siges. Kasper, prøv at gøre sådan her op i panden. Det er til at få det er jeg. Er du ikke?